Jeg er fuldstændig ekstatisk. Ligesom sådan en maniodepressiv. Ja. Det gik så fint ud over alle grænser. Og det er. Så nu prøver jeg ikke at komme på sindssygehospital. Jeg er normal igen. Der. Jamen, hvad tænkte du lige, da dommeren læste dommer? Jeg gjorde alt for at holde på. Jeg pisse ned af bukserne. Indtil jeg fandt ud af, jeg er fri.